Mit navn er Arjan. Jeg er 28 år gammel, og så er jeg trainee hos Monjasa. Det, der fik mig til at tage springet og vælge shipping, var, at jeg kom til udlandet og arbejde. Morning. De fleste af mine venner, de har læst på CBS, de har måske læst på KU også. Og jeg har lidt altid været af type, en der altid bare gerne vil arbejde. Og selvfølgelig måske også koble det til noget uddannelse også. Og det er jo det, shipping kan give mig. 2 års arbejdserfaring, samtidig med 2 års skoleuddannelse. Vi har en kunde, der ligesom spørger, om de kan få noget brændstof i København. Mit job som trader, det går ud på, at jeg får skibene til at sejle. Jeg sælger brændstof til skibe. Godmorgen, ven. Nej, det er fint nok. 60 kubik. Det jobbet som trader og generelt i shipping handler rigtig meget om, at man skal være god til at bygge relationer. Du skal kunne med mennesker, og du skal kunne forskellige personligheder. Good day, mate. How you doing? You good? Som trainee har jeg fået muligheden for at komme til Dubai. Jeg har før været i Panama og på Cypern, og nu er den her mulighed så kommet. Lige nu skal jeg ringe til Mustafa, som har arbejdet i Monjasa i mange år. Og jeg har så fået den mulighed for ligesom at komme derned, se kontoret an, se byen an og så videre. Og der har Mustafa så været en af dem, jeg ligesom skal have kontakt med, inden jeg kommer derned. Hej. Hej, min ven. Glæder mig mega meget til at komme derned. Jamen, vi ser også frem til at modtage dig her. Det er første gang, du er i Dubai? Første gang i Dubai. Okay, så har du også mange ting at glæde dig til. Det betyder helt vildt meget for mig at arbejde i sådan en branche, hvor jeg ligesom kan få det tilbud om at komme til udlandet. Det var et af mine helt store mål og drømme i livet om at bo i udlandet og så komme hjem til Danmark på et eller andet tidspunkt. Vi har jo sat et program op til dig, Okay, fedt. hvor du kommer til at skulle deltage i mange møder, både in-house og external. Vi har jo blandt andet et møde også, hvor vi skal diskutere en grøn omstilling. Tusind tak, Mustafa. Turen til Dubai, den gør ligesom, at jeg kan tage en beslutning om, hvor jeg vil hen i livet. Om det er Dubai, jeg vil, eller om det er et andet sted. Det gør ligesom, at jeg kan tage den beslutning og komme ud. Så er dagen kommet. Jeg skal til Dubai. Jeg glæder mig helt vildt meget til. Vi er pakket. Vi er videre. Turen til Dubai, den gør ligesom, at jeg kan tage en beslutning om, hvor jeg vil hen i livet. Jeg er lige landet. Nu skal jeg lige ud og mødes med 2 kolleger, så derovre på kontoret. Buongiorno. Så er vi godt. Thank you. Det er fedt, at man også har andre trainees på de andre kontorer. Du kan ligesom spare med dem. Det kan jo være rigtig dyrt at komme herned til Dubai, men de har været så heldige at ligesom få lov til at bo i et Monjasa guesthouse, som kan potentielt set være der, jeg skal bo, hvis jeg ligesom kommer herned, ikke? Thank you. And then if you look just straight ahead, you can see Burj Khalifa. Det er sgu da rimelig vildt, hva'? You can see yourself live here, huh? Should we go to actually the office now and work? Ja. De bor 100 meter fra kontoret, så vi går egentlig bare i helt vanvittige omgivelser. Bor der, arbejder der. Ja, det er fandme fedt. Det om at tage en beslutning om ligesom at komme til udlandet, det er en kæmpe beslutning i dit liv. Det her med, at kan jeg godt det her? Good morning. How are you? Arian? Arian. Yes. Godt at se dig. Sgu da fedt kontor, hva'? Hey, I'm Arian. I'm from Denmark, the Copenhagen office. Det er jo helt vildt fedt, at man kan komme et sted i udlandet, hvor at alle dem, der ligesom er omkring en, er fra udlandet. I aften så skal jeg ud med en masse kolleger, fordi at nok er arbejde rigtig meget for os i shipping, men man kan ikke komme på arbejde, hvis man ikke har det godt med sine kolleger ved siden af. Så det er rigtig vigtigt, at man ligesom plejer ens forhold. Should we have a little cheer moment? Sorry. Saludos. Nu skal jeg være væk i små 3 uger. Jeg kommer til at gå glip af mega meget. Men igen, så oplever jeg en masse andet. I morgen tidlig, der skal jeg mødes med Mustafa, og der skal vi ligesom have en kort snak om det her med grøn energi, og det er især den her grønne omstilling med hensyn til biofuels, og hvordan får man lige inkommanderet det ind i shippingbranchen. Jeg skal ud og snakke med Mustafa lige nu om biofuels. For mig var det rigtig vigtigt, at man kan sætte sit præg på verden, og det kan jeg, føler jeg, med mit arbejde, det er at se, hvilken vej verden kan gå med forskellige og alternative metoder. Så det, vi ligesom skal blive klogere på nu, det er, at jeg skal snakke om det her med den grønne omstilling. Godmorgen.
Godmorgen, Arjan. Godmorgen, mand. Velkommen til Djøbelejli Havn. Ja, tak. Jeg så en masse metanol storage tanks. Vi har lavet en grøn levering før. Vi har lavet adskillige trials efterhånden. Vi ser en stigende efterspørgsel i øjeblikket, men det er i særdeleshed fra de store virksomheder. Blandt andet Mærsk, som du kan se, går meget aktivt ind i dialogen. Det er helt vildt fedt at arbejde i en branche, som tænker så meget på, hvordan vi skal sætte vores aftryk. Det, jeg ligesom kommer til at arbejde med i fremtiden, det kan også godt være den grønne omstilling. De her green fuels og alternative fuels til skibene, som ligesom kan gøre, at vi kan efterlade en god verden til de næste generationer. Jeg tænker lige at ringe til min mor. Hende har ikke lige fået tid til at ringe til, efter jeg er kommet ned. Jeg vil gerne lige vise hende, hvor fanden jeg egentlig er. Hey mor. Hvordan har du det? Jeg har det godt. For mig der betyder min familie alt. Mine forældre har altid støttet mig generelt i hele min opvækst, og de støtter altid mig og mine brødre i alt, hvad vi foretager os. De er der bare. Du kan lige ane Burj Khalifa helt dernede. Nu skal jeg lige spendere lidt flere dage, før jeg kan tage beslutningen om at ligesom måske at skulle flytte herned, men ja, lad os se. Mamma, jeg savner dig, mami. Jeg savner også dig, mor. I love you, honey. Love you too. Bye bye. Hey, hey. Ciao, ciao. Mine 3 uger i Dubai har lært mig rigtig meget. De har lært mig ligesom, hvordan livet kan være i udlandet. Og det er med, at jeg skal tage en beslutning, hvad det næste skridt er efter traineeshipet. Jeg føler mig i hvert fald klar til at ligesom tage det næste skridt. Nu har jeg ligesom været i gang i 1,5 år nu, og har et halvt år tilbage. Så skal jeg lave en afsluttende opgave på Dansk Shipping Education. Så er man ligesom færdig, og så er der ligesom, det lyder så kliché, men der er næsten uendelige muligheder i shipping. Til dig, der gerne vil arbejde med forskellige kulturer, og gerne vil måske en dag til udlandet, så passer shipping rigtig godt til dig. Det var sådan, shipping passede ekstremt godt til mig, så jeg vil opfordre dig, der ligesom gerne vil til udlandet og tør at tage det spring til at vælge shippingbranchen. Bagsiden af det er selvfølgelig, at jeg ligesom skal være væk fra min familie og venner. Så det er jo ligesom også meget rart, at man ligesom kan komme hjem til det en dag. Det er dejligt at være hjemme, men det er også dejligt at savne Danmark. Men jeg har ligesom besluttet mig for, at shipping skal tage mig ud i verden, og det glæder jeg mig bare helt vildt meget til.